Kunne I huske Paul, den meget gode mand? Han faldt desværre ned i et hul. Der kom en myrder. Paul vidste ikke, hvad han skulle gøre. Men Paul skyndte sig at lukke døren. Og nu var han sluppet væk fra myrderen. Paul så et mærkeligt sted. Det var en trappe. Han gik op ad trappen. Der var også en sti. Den gik han også op ad. Der var et blåt pindsvin, der prøvede at dræbe Paul. Men der kom nogen og skød det blå pindsvin, som prøvede at dræbe Paul. Men Paul skulle videre i sit eventyr, så han gik ind i en elevator. Paul trykkede på knappen og kørte ned ad elevatoren. Paul så nogle masse mærkelige masker. Paul faldt ned i et eller andet mærkeligt sted. Paul gik ind af en mærkelig vent. Paul kom ind i et virkelig mærkeligt hemmeligt rum. Men Paul skulle videre, så han kravlede op ad en stige. Der var noget masse mærkeligt grønt vand. Men Paul døde desværre af det mærkelige grønne vand. Paul vågnede op et eller andet mærkeligt sted. Det var en stor militærtruck, han var inde i. Men Paul fandt en vej ud af den store militærtruck. Paul så en militærmand, men han løb så meget han kunne. De havde nok fanget ham, tænkte Paul, derfor gemte han sig for en militærmand. Han løb videre så hurtigt han kunne. Der kom en militærmand efter ham, men han løb så hurtigt væk han kunne. Han kravlede op ad i tårn for at gemme sig. Men der var en militærmand oppe i tårnet. Men han hoppede ned ad tårnet og forbi hegnet. Men han løb væk så hurtigt han kunne fra militærområdet. Han havde løbet i mange dage og døde snart af sult og tørst. Men han fandt endelig en camp i Antarktis. Han fik varmt tøj på og mad og drikke. Men han skulle videre, så han prøvede at svømme videre. Han havde svømmet i rigtig lang tid, og nu var han ved at dø, på grund af at det var så koldt. Men han nåede lige at komme op på land. Han var virkelig ved at dø. Han var ved at dø, og der var ikke nogen camp i nærheden, og han havde ikke meget mad tilbage. 3 likes for part 2.